den 6, og vi skal til at køre til Hamburg Lufthavn, og skal vi flyve til Tyrkiet. Ja, men vi ses, jeg kan... Ja. Vi er i Tyskland nu, og vi kører til Hamburg, og det tager en time at køre derhen, så vi ses i Hamburg Lufthavn. Vi skal snart til at flyve, så derfor sidder vi og venter lidt. Ja, så vi ses. Hej, og undskyld, der er lidt larm, men ja, jeg er næsten lige lettet. Hvis I lige vil kigge ud, hvis I kan se noget. I kan se, der er helt dernede. Og 3,5 timer før vi er i Tyrkiet, så der går sgu lang tid. Og så skal vi til at lande her. Ja. Ja, men ja. Så vi ses. Hvorfor vækker du mig? Fordi der er nogen, der har stillet dig nogle spørgsmål. Ja, det er lidt irriterende, men jeg kan godt svare på den, hvis det er. Ja. Lad os lige til at svare på den. Jeg henter lige min mobil. Første spørgsmål. Hvad går du til? Jeg går til fodbold, og jeg har gået til spejder. Andet spørgsmål. Hvad er din livret? Det er faktisk pizza. Købt pizza. Så jeg kan ikke lide hjemmelavet. Ja. Andet spørgsmål. Hvor mange år er du? Jeg er 10 år. Kan I tælle? 5, 10. Hvis I ikke kan det. Hvis I ikke kan tælle. Andet spørgsmål. Hvad kan du bedst lide slik? Jeg kan lide det der karamel nogen, sådan karamelagtig, sådan firkantet karamelagtig nogen. Andet spørgsmål. Hvad går du meget op i? Jeg går meget op i fodbold. Eller jeg ser faktisk fodbold. Men det er ikke sådan, jeg går op i det sådan, for helvede, kom nu Frankrig. For helvede. Det er ikke sådan, jeg hæber bare på nogle hold. Ja. Hvad for noget is kan du godt lide? Jeg kan godt lide regnbueis. Ja, så kan jeg også godt lide den der pinde. Chokolade, sådan, der er chokolade rundt om, og så er der vaniljeis i. Og ja. Ja. Farvel alle sammen. Og hvad? Skal du ikke sige farvel til dine seere? Jo, det skal jeg da. Jo, det skal jeg. For vi ses. Vent lige. Der skal jeg lære. Hvorfor filmer du mig? Ja, men nu er det kommet til det endelige spørgsmål. Nu er vi kommet til det endelige spørgsmål. Det er, kan I have det godt? Vi ses. Vi sidder stadig i flyveren, og vi flyver stadig. Vi flyver stadig. Vi flyver stadig. Hvad var det, jeg skulle sige? Nu hele blokken er ødelagt.
helvede. Nu kan vi jo ikke huske det der, vel? Nej. Jo. Så må vi lave en ny. Filmer du? Fuck. Nej, nu skulle da hele vloggen ødelagt. Nej. Jeg glemte at sige tusind tak til min storebror, fordi han har hjulpet mig med at redigere og alt det. Ja, men ja, så det er spændende. Nu bliver vi helt spændte, fordi videoen er sponsoreret. Det gad I godt at vide, men det må I ikke vide. Okay, I må gerne lige rapportere. Videoen er sponsoreret af... Hej alle sammen. Undskyld, fordi jeg glemte at slutte videoen af i går aftes. Men det var fordi, at vi havde fløjet så meget og kørt i 2 timer og alt det. Og ja, men nu vil jeg slutte videoen af. Farvel alle sammen! Nej, videoen er sponsoreret af